Naturhistorisk Museum har fået en gennemgribende renovering på anden sal. Vi talte med kurator Frank Jensen. Jeg har også haft et meget, meget stort stykke arbejde med at få det lavet sådan, for rent faktisk så var rummet ryddet totalt. Så det hele er bygget op fra ny dag med lyssætning og dyr osv. Nogle af dyrene er selvfølgelig gamle dyr. Fordi det er jo det, der er karakteristisk for museerne, at vi bevarer tingene. Så vi har rigtig mange gamle dyr. Og de stod rundt omkring på magasiner og indgik i andre udstillinger, og så fik vi så den idé at samle en hel masse af det sammen her i en blanding af nyt og gammelt. Lyssætning er flot. Jamen, lyssætning er også noget af det, der betyder mest. Fordi hvis man ikke kan se dyrene, så kan det faktisk være lige meget. Men rent teknisk er lyset vanskeligt at håndtere, fordi der er i normal sollys en forfærdelig masse UV-lys, og det bleger dyr. Det ved vi jo, når vi kommer ud i sommerlandet, så bliver man blond, og ja, jeg er næsten blevet alt for blond. Man kan også blive der alder, nemlig. Men det vi har søgt, det er at bruge noget lys, som indeholder meget lidt UV-lys, og de meget sarte ting er der sat plastskærme op foran, som afviser UV-lys. Så vi på den måde sikrer, at tingene holder sig bedst muligt. Men helt undgå en vis fald, det kan man aldrig. Der er nok ikke så mange, der tænker på den fantastiske omgivelser, som Naturhistorisk Museum befinder sig i Aarhus. Her er på en dejlig sommerdag, hvordan det ser ud, når man kommer ud fra Naturhistorisk Museum.